Hej Lars. Først og fremmest tusind tak, fordi at du har gjort det muligt for os, at jeg kunne indspille den her plade. Og du har jo på mange andre måder også bidraget rigtig meget til hele det her projekt. Blandt andet med det fantastiske fadelsanlæg. Det var nummer 2. Præcis, ja. Som du jo også selv var dykket ret godt ned i. Ved ikke om du kan huske. Og så nummer 3, så er din ekspertise i forbindelse med at finlytte til hvad for en kombination af forstærker og mikrofon, der egentlig lyder godt. Vi var mange mænd omkring de højtalere, men vi lyttede meget til det du sagde, og det virkede skide godt. Tusind tak. Og Lars, vi har en gammel aftale om at tage på Noma, som aldrig er blevet til noget. Fordi du har brugt alle pengene. Nej, det var faktisk mere mig, der ikke havde nogen penge. Men jeg er blevet rig nu, så jeg er med, når vi skal tage på Noma, og det vil jeg virkelig se frem til. Sammen med dig. Hvis ikke du brækker ud over det hele, så er jeg totalt game. Jeg har hørt. Okay, det har jeg bare hørt. Jeg var her ikke, men har Lars brækket sig ud over det hele herude? Ja, det er ikke ud over det hele. Nej, ikke på toilettet. Og det er fint nok. Men i hvert fald, Lars, som du ser her, så har vi resultatet af det, du støttede med. Vi håber, du har fået lyttet rigtig meget til det, og du kan lide resultatet. Vi er sindssygt stolte af det. Du er altid velkommen, hvor end vi er. Du er en ven af banen. Tak skal du have. Tusind tak for hjælp. Tusind tak. En rigtig dejlig sommer. Ha' det rigtig Håber vi godt. ses snart. Okay. Vi ses Det er bare snart. pisse, Lars. Hej hej.